Og god morgen og velkommen til endnu en episode med Annabelle Skyblok. Hej, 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 hej. Jeg hej. har sådan en skænke tilbage, så hej. Nej, der er ikke noget tilbage, men ja, Jeg jeg vil så drikke noget vores selvmord, vand. vel? Nå, men vi Bare husk skal... at tage dit tøj af. Det lå forkert. Jeg sagde, at jeg ikke vil begå selvmord. Nå, jeg troede, du sagde, at jeg heller ikke sad meget tøj tilbage. Jeg var sådan, husk at tage dit tøj af. Sagde de, at... What? Hvorfor vil du ikke have mig? Har man taget sig mit tøj af? Hvis du lige meget... Er du syg oven i hovedet? Nej, hvis du springer Vil du bare over... se min... Vil du bare se min troldekrop? Er du bare sådan støjet, hva'? Tænker jeg Ja. nok. Tænker vi også starte episode 3 ud, hva'? Ja. Min syge støjer. Velkommen til episode 3. Hun Vi er har fået træer. benegal. Vi har Benegal. fået træer, og vi har fået bambus. Wudud. Og til alle jer, der spørger, så er det... så serveren, det er... Ikke en privat, så det er ikke et map der. Det er en offentlig, hedder det ikke? Jo. Ja, offentlig, det er den Og danske prison, hurra. det er på den danske person. Og IP'en ligger nede i beskrivelsen. Fordi det er hardcore. Og jeg har stadig ikke fået lagt episode 2 ud, fordi Ben Hansen lagde den ud. Før, og og det... så kan jeg nu bare ikke klikke den ud lige nu, så kan du ikke tage det sammen. Jo, men det kunne jeg godt, men du havde bare ikke sagt til mig, hvornår du lagde den ud. Og sådan, jeg tænkte mig sådan, okay, du vil nok sige, hvornår du lagde den ud, fordi vi lagde den ud samtidig. Nummer 1 ud samtidig, så ja. Den er kommet ud i dag. Nu strammer du den. Nej, jeg er nødt til det. Kan den ikke komme ud i morgen, fordi så kan episode 2 komme ud i dag på min kanal. Jeg ved det Nej, ikke. du oplever bare 2 i dag. Ej. Det kunne, din kanal også godt. Hvad laver du, mand? Du dør. Det klarede du godt. Mit forsvarsmekanisme, mand. Ja. Tak. Hvorfor har du rømme så meget? Min ting. Nogle af dem. Her er det æble. Har du æble? Jeg ved ikke, hvor jeg har fået det æble fra. Nok på træerne, skat. Sikker. Who knows? Jeg fik ikke mit stenkur, selvom jeg havde også kun 3 sten eller sådan noget. Du havde 10. Nå, fedt. 3, 10, det samme. Min stemme er rigtig hæs lige nu, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Dum, da, dum, da, dum. Dum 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 dum. På eventyrtid, eller det er ikke så meget eventyrtid. Eventyrtid. Tag pickaxen med. Hakke, hakke, hakke tid. Du, du, du. Hakke tid. Tag pickaxen med. Okay. Weirdo. Jeg fik sådan 2 sten ud af det. What? Hvorfor den her er groet endnu? Gro! Dum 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 dum. Jeg tror, der er 2 dage nedre lige nu. Fordi de dør hele tiden til Du ved, så jeg lige er... Bum bum. Anna skal så meget have en ny mikrofon. Jeg har snart fødselsdag, hallo. Ja, der ved du godt, hvad du ønsker dig. Ja. Det kan da i hvert fald ikke være andet. Forget it. Du du du. At hakke sten. Det er som at hakke sten. Hakke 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 sten. Men de fleste ved nok, at jeg har været en rigtig doven røvhul, og det sidste har ikke lavet så meget, men bare fordi jeg bare ikke jeg følte for det. Jeg hørte det, som om du sagde alle de her røvhul om en Nokia, og jeg var sådan, hvad fanden er det? Jeg ved det ikke. Og jeg tænkte, du at du skal har... bare altid afbryde mig, hva'? Og jeg var sådan, du har sgu da ikke en Nokia mere, og så bliver jeg forvirret. Og sådan. Hey, Ebbe. Det er fordi, du afbryder mig. Men I ved, jeg ikke rigtig har lavet noget af det sidste, og det er primært, fordi jeg ikke har haft lyst. Og så synes jeg ikke, man skal optage, fordi I skal vide, at når jeg optager, så er det fordi, jeg har lyst, der ikke bare sådan... Åh. Jeg er bare doven. Altså... Det er sådan en grund til, at det ikke kommer op på min kanal. Jeg er doven. Nej, smut det her. Jeg står mig inde. To min sten. Aha. Hvor min sten, det der? Ret sikker ved. Har du gerne fået dit æble igen? Mit æble røg ind i lavaen. Nej, det gjorde jeg. Nej, okay, der. Det lignede bare, at røg ind i stenen somehow. Nej, det lignede røg ind i dig. Somehow. What? Hos mig, der røg den lavaen-agtige ting. Agtige ting. Synkronforbindelse. You know. Nå, jamen velkommen til episode 3. Episode 3 er, at vi hakker sten i Skyblock, fordi det er jo cool.
Det burde ikke engang hedde Skyblock, det burde hedde hakke sten i luften og sådan. Blok. Men det lyder ikke særlig godt, vel? Hakke sten i luften, blok. Jeg havde ideen med så meget af det, kunne bare så spille. Det er ret irriterende, ja. Pisse irriterende. Og forresten, jeg synes mange af jer har været rigtig gode til at kommentere på den her serie, så det er her fedt. Så det er bare ekstra motivator, så der skal helt sikkert komme masser af Skyblock til jer. Tonsvis af Skyblock. I skal på Skyblock, så det står ud af ørerne på jer. Skyblock på Skyblock på Skyblock. Gør det mening? Nej. Nej, tænker jeg nok. Det lyder som at lave sådan en masse Skyblocks oven på hinanden. Skyblock ud over det igen. Anne, du er nødt til at lege bokser igen. Og så... Øj, den mik der. Altså, jeg synes det er sjovt, fordi så vidt jeg kan forstå, så har andre ikke problemer. Som at de kan høre det. Kan andre ikke høre det? Det ved jeg ikke. Jeg kan høre det virkelig klart og tydeligt. Mit headset, det er også to gammelt. Og jeg tabte det hvad? 50 gange. Og jeg har smidt det ned i bordet og alt muligt. Ja, okay. Tiden er kommet for det. Jeg ved, hvad jeg skal sådan... Så du smadrer dit headset, så betjener du det også. Du render bare banker det. Jeg smidt det ned i bordet og alt muligt. Det er stilseriøst, man må gerne. Nej, det må man netop ikke. Det går i stykker hurtigere end noget andet. Ja. Jeg kan sådan huske i starten, der fik det, så bare sådan oh my god, lyden er så god! Og efter et halvt år var bare sådan min Apple-høretelefoner har bedre lyd end det her lort. Nej. Apple er lort. Det er den eneste sandhed. Apple er lort. Ja, alt er lort i forhold. Apple er lort. De har sådan nogle tonsvis af overpriced ting. Jeg har aldrig fattet det. Jeg har slet ikke noget af alt deres. Jeg kan komme på en ting, jeg ejer. Nope. Du har en iPod. Ha! Nå ja, jeg har en iPod. Det er nok det eneste, men det var fordi jeg var meget lille. Da jeg fik den. Hvor lille? Og så fik jeg den gratis. Hvor lille var du? Lille nok. Du var sådan 13 eller sådan noget. Så var du 13 år for mig. Det ved du da ikke noget. Jeg havde nok været mindre. Det er fucking gammel. Ikke stadig det. Jeg er fra den tid, jeg kamperede. Lur. Det er mange år siden. Har du noget sten, jeg må låne? Fordi jeg har ikke mere pickaxe. Ingen lær som. Gaston. Det var du fandme dårlig til. Dopper bare igen, hva? Det gider jeg ikke, det der. Nej, men var sådan, hvad fanden? Åh, Gaston. Der var du fandme langsom. Undskyld til. En gammel strus for hurtigere. Hvorfor har vi weed, men vi har ikke sådan nogle seeds eller noget? Det ved jeg ikke. We will never know. Men jeg ved, at her skal vores kaktus bo. Nej, men jeg ved ikke, hvad der sker for min hals lige nu. Du ved simpelthen ikke, hvad der sker. Nej, den er helt hen i vejret. Den er benegal, den er benegal. Ligesom Gaston! Den er benegal, ligesom Gaston. Ingen slår som. Gaston. Ingen lær som. Gaston. Ingen er så dejlig og mandig. Jeg kan den ikke. Som Gaston. Som Gaston. Det er bare alt muligt om Gaston. Gaston. Lad være. Det er faktisk ret skræmmende, fordi jeg har ikke set sådan skønhed og død af Herman. Heller ikke her. Jeg har aldrig set den. Jeg ved lige præcis, den har jeg bare ikke set. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad? Den har jeg lige... Jeg har set alt muligt andet, jeg har bare ikke set den. Du har set Mulan, ikke? Jo. Du har også set Bjørnebrødrene. Jo. Har du set Askepot? Ja. Jeg har set del. Jeg kan huske den der var lille. Jeg tror det var en Askepot-dukke jeg havde, der kunne synge eller sådan noget. Og så kan jeg huske, at jeg havde sådan to andre Barbie-dukker. Dem havde jeg også sådan der var sådan 4-5 år, og så solgte jeg dem der var sådan 8 eller sådan noget. Du er nødt til at slå på den. Og sådan, de kunne synge alt muligt. Og de var bare herre seje, og jeg elskede dem bare.
og så solgte jeg dem. Så solgte du dem? Ja, min skole havde sådan noget loppemarked hver år, sådan inden sommer, så solgte jeg dem der, fordi jeg lige brugte dem. Det lå nede i kælderen. Wow, Anne. Så tror jeg. Så tror jeg. Eller jeg tror, jeg solgte den ene. Jeg tror, den anden sådan døde, den vores kælder blev oversvømmet. Bøllebænd, nej. Nu tænker jeg lige på bølle. Det var ikke særlig sjovt. Nå. Jeg har hakket sten, jeg har hakket sten, jeg har hakket sten, jeg har hakket sten, jeg har hakket sten. Ja! Jeg står bare og filmer. Sologang. Jeg synes, de tager, man ikke kan slå. De burde have, så gør jeg, som jeg kunne. Bare slå ind, han ved ej den. Altså, det er super PvP-serveren, hvis det frister. Hvad er der? Det er den der suppe PvP server. Suppe PvP server. Det lyder mystisk. Jeg tror sådan, at man healer hver gang man spiser suppe. Healer man hver gang man spiser suppe? Åbenbart, jeg har aldrig været derinde. Det lyder meget mystisk. Kan du huske dengang, du havde en Minecraft-server, Ben? Ja. Den bedste Minecraft-server i hele Danmark. Jeg håber, du taler om Gibbocraft-serveren, ikke Danish Unicorns. Nej, Gibbocraft. Danish Unicorns, den Jeg var sgu da også fed. Der var bare nogle problemer. Vi havde bare det problem, vores logo, det var en unicorn, men Var det dit største problem? Ja. Wow, such wow. Det var en alicorn! Det var bare det overhovedet, der havde lavet logoet. Mikosa. Ja, ah, okay. Hvad forventer du? Jeg ved det ikke. Forventer du højdesign, hva'? Det er mikosa for helvede. Mikosa. Nej, mikosa var faktisk cool, da. Cool, dude. Hvorfor er du bare flikket ud her? Det ved jeg ikke. Jeg tænker bare, at jeg vil se, hvor langt jeg kan komme. Jeg faldt ned! Der er kun én, der kan finde på at gøre sådan noget der. Og det er fandme med dig. Jeg er crouchet scooter-agtig. Wow, Anne. Wow. For helvede da. Er det så sjovt, at jeg faldt ned? Ja. For det er kun dig, der kunne finde på at falde ned. Ha. Det er sjovt, fordi hun er en pige. Okay. Ja. Har du en kvejpand? På sådan punkter her. Virkelig. Jeg ved det. Jeg er ikke ligefrem den mest adrætte. Nej, det er du ikke. Det spil, jeg er nogenlunde adræt, det er sådan Assassin's Creed. Ja, det er fordi figuren er det, ikke også? Smart. Hva? Men det er Ja, hej. Sådan der, så kører vi. Jeg kan høre mig selv. Rigtigt, har du sådan... Efter at have fået en ny computer, så kan jeg høre sådan min mikrofon. Agtig. Det er fordi din mikrofon er lort. Ja, fortæl mig noget, jeg ikke ved. Den er lort. Det er lort, på lort. Det er to cobblestone, jeg må få. Hvor lang tid har vi været? Der er lige nogle cobblestone stående i kisten. Men jeg tror, vi skal til at runde den her optagelse af. Så. Er du sikker? Ja. Hvor lang tid har vi optaget, skat? Længe nok. Det er der, hvor vi tjekker, så vi har optaget sådan 10 minutter. Glemt. Klar? Ja. Farvel alle sammen. Hej. Og jeg håber, I får en rigtig god dag og med gode gaver og sådan noget. Hvis I får gaver, selvfølgelig. Hvis I har fødselsdag, eller I bare har en sød bedstemor eller sådan noget. Ja. Gå ind på Anders kanal og se hans video, der er link i beskrivelsen. Gå ind på Bens kanal og se hans video, men Ben har subs nok. Okay. Smid like, smid en kommentar. Hvad han sagde. Det. Og ellers bare god morgen, god dag og ses en anden gang. Ja, hej.